Historien om Christiansfeld er først og fremmest historien om nogle enestående menneskers tro og livssyn. Om kærligheden til Gud og til næsten. Det er selve fundamentet for den historiske by. Christiansfeld, en sønderjysk provinsidyl, hvor livet leves som alle andre steder. Og så alligevel ikke. Christiansfeld er med sin levende historie også en slags tidslomme. Brødremenighedsbyen er noget ganske særligt. Folk med forstand på den slags karakteriserer Christiansfeld som et unikt kulturmiljø af international historisk betydning. Det særlige ved Christiansfeld er jo for mig, og har været det i alle årene, at der er en nøje sammenhæng imellem den måde, som man opfatter byen på, og den måde, som man opfatter menigheden på. Der er en unik sammenhæng, og set med arkitektbriller, der er byen igen unik, fordi den fremstår som noget ganske særligt. De små 50 huse, som udgør den historiske bykerne, fremstår i dag næsten som de gjorde, da brødremenigheden byggede den for mere end 200 år siden. Mange af husene er fredede. Derfor kan brødremenigheden ikke vedligeholde og reparere efter forgodtbefindende. Kulturarvsstyrelsen stiller strenge krav til udførelse og kvalitet. Så strenge er det gennem årene er blevet en uoverkommelig opgave for den lille brødremenighed, som tæller blot 350 medlemmer. Mange gange har jeg altså været meget fortvivlet. Man er meget ved gået op og ned ad Lindegade, og det er jo måske lykkedes at få en enkelt hus tag i orden, ikke også? Men altså, herregud, så var der de 43 andre, ikke også? Men så sagde han, du skal ikke se på dem, som ikke er lavet. Du skal se på dem, som er lavet. Du skal glæde dig over hver en ting, som er kommet i orden. Men heldigvis kom redningen. Den daværende Christiansfeld Kommune fik i samarbejde med først og fremmest fonden Realdania stablet et restaureringsprojekt på benene. Nu ca. 200 millioner kroner, og 10 år senere er 9 ejendomme færdigrestaurerede, eller tæt på. Et af de huse, som har gennemgået en total renovering, er Lindegade 27, opført i 1793. Huset skal fremover tjene som værelsesanneks for Brødremenighedens Hotel. Huset er ikke bygningsfredet, og så alligevel. Hele byen er jo stort set fredet. Det er så lidt af en overdrivelse, men den tidligere ældsteråds forstander Ilse Søgaard sagde, at de bygninger, der ikke er bygningsfredet, de er ilsefredet. Og Ilse, hun var altså den, der sørgede for at passe på, at der ikke skete noget, som ikke måtte ske. Lindegade 27 bliver der også renoveret, som om det er fredet. Huset gennemrestaureres helt fra bunden, lige fra udskiftning af gulve og lofter, dele af svampeangrebne spær og bjælkelag, vinduer, indervægge og døre og tag. Man går nænsomt til værks. Man kan sige, at huset selv definerer opgaven. Man tager ligesom udgangspunkt i det, der er og det, der var, og så laver man reparationer ud fra det. Ikke? Så det er jo selvfølgelig for at beholde sjælen i huset og også bevare mest af det, altså på stedet jo simpelthen. Nøjagtigt som de oprindelige bygmester gjorde, lægges der i dag også stor vægt på detaljen. En teglsten er ikke bare en teglsten, selvom den er ny. De her er brændt i en ringovn og bliver derfor ikke helt ensfarvede. Og selvom prisen er 2-3 gange højere end på almindelige tagsten, er det lige præcis den her, man går efter. Det er simpelthen for at få det farvespil i det og få det liv i taget. Vi kan jo se det, når vi kigger på nogle på de gamle tage, altså også det, som vi vil kalde slidte tage. De fremstår jo med mange farver og unøjagtighed for den sags skyld også. Ikke fordi vi sådan specielt går efter unøjagtighederne, men altså farvespillet vil vi jo gerne have, og så sammen med de mure og forskellige rykninger, så får det, kan vi kalde det oprindelige udtryk, som vi går efter. Ikke også? Et ikke fredet hus som Lindegade 27 kan godt tilføjes elementer, som ikke oprindeligt har været på huset. For eksempel kviste, simpelthen for at opfylde et nutidigt behov. Men det skal gøres med stor pietetsfølelse. De kvist, vi kan se i baggrunden her, er jo det, vi kan kalde en typisk Christiansfelder-kvist.
Det vil sige, de forsvejfninger, du ser på stjernebrædder og sådan noget, det er jo noget, man kan genkende byen igennem. Så de elementer, der ligesom bliver sat på huset, jamen det er dem, der kan genkendes hele vejen igennem. Der bliver ikke lavet nogle moderne tiltag, om man vil, på husen. Det gælder jo også vinduer og det slags ting. Jamen det er vinduer med kitfalds, med koblerammer eller forsatsrammer. Det kommer ikke på tale at sætte træ- og aluvinduer, eller for den sags skyld plastikvinduer i de huse her. Det er udelukket. En så stor restaureringsopgave som i Christiansfeld udføres i tæt samspil mellem arkitekter, håndværkere og styregruppen bag renoveringsprojektet. Det er Kolding Kommune, Brødremenigheden og Realdania, og med Kulturarvsstyrelsen som øverste myndighed. Styrelsens ord er lov. Hvad der skal ske med huset rent facademæssigt, planmæssigt, indretningsmæssigt, skal i sidste ende godkendes af dem. Ikke også? Og der har vi jo meget positivt samarbejde med dem, hvor vi simpelthen har en dialog undervejs og drøfter nogle ting, om det kan gøres på en anden måde, på en mere rigtig måde osv. Og det ender så ud i en ansøgning, men forhåbentlig en tilladelse til at lave det som planlagt. Ikke også? Blandt de markante bygninger, der har gennemgået en totalrenovering, er det historiske Brødremenighedens Hotel. Et arbejde til i omegnen af 25 millioner kroner. Mod Prætoriustorvet er en nyere tilbygning revet ned. Det gamle køkken er sløjfet. I stedet er indrettet et stort og tidsvarende restaurantkøkken i den anden ende af hotellets kælder. Her måtte gulvet graves en meters penge dybere for at skaffe højde nok. Det var gammelt, det var slidt, og køkkenet var gammelt, som lå oppe på første salen. Vi har så fået lavet et nyt køkken hernede, der er tidsvarende, og der er en himmelvid forskel på i dag og så dengang. Renoveringen stod på i 2 år. 2 år, hvor den daglige hoteldrift også skulle fungere. I dag fremstår stedet som et moderne hotel i historiske rammer. Lysekronen her i Kongesalen er jo en gave fra grevinde Danner. Gemalen, kong Frederik den 7., holdt sin 50-års fødselsdag på Brødremenighedens Hotel i 1858. Hvad regningen for gildet vidner om. Der blev spist godt og drukket en del. Byen er fuld af historie, og der har passet godt på den. Det var en god grund til, at fonden Realdania er gået ind med penge. Christiansfeld er et ypperligt eksempel på dansk bygningsarv. Byen er også velbevaret. Der er ikke, Brødremenigheden har ikke, kan man sige, haft en rivende udvikling set med positivt. Derfor så er byen faktisk intakt. Grunden til, at vi så er her nu, det er jo, at byen gerne skulle bringes ind i fremtiden for at blive sikret for eftertiden. En forudsætning for Realdanias donation er, at ejendommene får en bæredygtig økonomi, som kan finansiere den fremtidige bevaring. Og så skal renoveringen også gerne generere liv i byen. Allerede nu er der rift om både de renoverede boliger og erhvervslejemål. Det er klart, at på den måde har man fået snebolden til at rulle den rigtige vej. Og jo mere positivt der sker i byen, jo flere er jo interesseret i at være med til at få udviklingen på rette vej. Og på den måde så mener vi, at vi er med til at sikre byen på lang sigt. Ja. Det er ikke enhver håndværker for ondt at arbejde så direkte med den nationale bygningsarv som i Christiansfeld. Jamen, det er jo fantastisk at komme til at prøve sådan noget jo. Altså, det er ikke noget, man har været vant til, og det er jo ikke noget, man sådan kommer i gang med under uddannelse og sådan noget der. Så at være med til at gøre sådan, som de gjorde for 100 år tilbage, er jo en prøvelse i sig selv jo. Fordi at selvom det ikke rigtig giver logik i, at man skal gøre tingene på den måde, så kan det jo lade sig gøre for 100 år siden, så kan det jo i dag. Det er det, der er udfordringen i det jo. Murer Steffen Bønnemann knokler i byens tidligere apotek. Han laver et såkaldt spansk loft, hvor forskalningsbrædder og stråmåtter skal bære pudset. Det er ikke hverdagskost, men det er lærerigt. Absolut. Og det er jo med til at gøre, at man i forhold til type husbyggeri og generelt nybyg, det er jo noget, som, hvad kan man sige, man laver, fordi det er ens arbejde. Men restaurering og sådan nogle gamle ting her, der lægger man mere liv og sjæl i, fordi det koster jo så både blod, sved og tårer,
og så samtidig med også engagement. Og det er jo den faglige stolthed, der er med til at bære resultatet. Tilbage i Lindegade 27 er der trængsel blandt håndværkerne. Om få uger flytter de første hotelgæster ind i de nye værelser. Tømmerne er ved at lægge sidste hånd på de tunge sønderjyske gulvplanker. De er glade for arbejdet, og også for kvistene. Det er nogle andre løsninger, der skal vælges, som selvfølgelig arkitekten har været inde over at bestemme. Vi får lov at arbejde med nogle materialer, som almindelige folk ikke vil bruge på grund af økonomiske ressourcer. Vi kommer til at arbejde med noget tømmer, som er meget større dimensioner, end vi gør i almindelige type hus. Og så er der ikke den samme tidspres på. Til gengæld stilles der så meget større krav til den håndværksmæssige kunden. Det gør det. Det kræver, jeg vil sige, det kræver en eller anden form for erfaring ved mange ting. Altså, der er nogle ting, man skal vide, som ikke bare er noget, der er givet på forhånd. Og det kommer jo kun ved, at man prøver det selvfølgelig, men også med års erfaring, og man lytter lidt til ældre håndværkere. Vinduerne i huset er de gamle. Der havde nok været lettere at bestille nye på en fabrik, men de ville ikke være nær så smukke og være helt uden sjæl. Vinduerne har været hjemme på værkstedet, og nu skal de passes til. Det er da meget interessant, stedet for bare det er nyt hele tiden. Stedet for at montere sig, komme til at prøve at lave lidt det gamle og lære lidt om det gamle håndværker. Siden 1799 har Brødremenighedens Bageri haft til huse her på hjørnet af Kongensgade og Lindegade. Siden parrykmager Agnisch begyndte at bage de berømte Christian Felter honningkager. En renovering var mere end tiltrængt. Nu endevendes hele ejendommen med et helt nyt bageri, butik og café og 3 lejligheder. Supermoderne i den allerbedste kvalitet, men nænsomt i både materialevalg og udformning. I respekt for den gode fortælling om huset og byens historie. Restaureringen stiller meget store krav til håndværkerne. Den viden og den kunden, som menighedens håndværkere mestrede, da byen blev anlagt i slutningen af 1700-tallet, er stort set forsvundet. Der er ikke den tradition. Det man har i dag, det er jo primært typehuse, præfabrikeret byggeri eller nogle meget, meget store ting. Men den detaljering og den omhu for detaljen og for håndværket, den er svær at finde i dag. Vi har nogen, der kan, og dem misbruger vi på det skammeligste til de opgaver, som de kan overkomme. Ikke? Restaureringsprojektet rummer også fornyelser af gader, pladser og udendørsarealer i den historiske bykerne. Det arbejde ventes først at slutte i 2023. Renoveringen af Christiansfeld er ikke kun et spørgsmål om at føre alt tilbage, som det var engang. Husene må gerne rumme en såkaldt fortælleværdi. Et vindueshængsel fra 1700-tallet må godt vidne om en nutidig renovering. Og så er det okay at bruge moderne skruer, for eksempel. Hvis det bliver gjort med respekt, om jeg så må sige, hvis man kan tale om det med en skrue, så synes jeg, det er ok, fordi så fortæller det, at der er sket noget i 1990'erne eller 2010, at der er simpelthen sket en renovering af det her vindue, og det er ikke nogen skam, fordi som den tidligere menighedsforstander også sagde flere gange, det ville herrenhutterne også have brugt i dag. Hvis de havde bygget i dag, så havde de også brugt torkskruer eller krydskæreskruer. Måske vil bevaringsarkitekter og håndværkere om 100 år bemærke skruerne. De kan også få svar på, hvorfor de er anvendt. Som en del af bevaringsprojektet har man nemlig oprettet Christiansfeld-centret. Centret skal blandt andet opsamle og formidle den enorme viden, hele restaureringsarbejdet har kastet af sig, til gavn for kommende slægter, helt i Brødremenighedens ånd.